Det, jeg giver deltagerne, som vi har med på vores coachinguddannelser, det er evnen til i større grad at arbejde fokuseret, kommunikere fokuseret. Det vil sige, at det, jeg siger og det, jeg gør, bliver mere klart. De får et selvbillede, hvor de ved, hvor er det, jeg kan give værdi til andre. Hvor er det, jeg giver værdi i min lederrolle. Coaching, det er sådan lidt en varm kartoffel, og måske også lidt en slidt en af slagsen. Så jeg tror, mange rundt og tænker, at det gør jeg jo i forvejen. Måske ikke helt, fordi det er nemlig det at stimulere den person, du står og taler til selv at komme frem med en løsning og skabe det der commitment. Jeg bliver mere skarp i både, hvor er det, vi vil hen, hvorfor vil vi derhen, og hvordan kommer vi derhen. Noget af det, som tænder mig allermest ved det her, det er jo, at vi får udnyttet noget potentiale, som vi bare slet ikke udnytter i dag. Der er noget med den måde, vi lærer på. Det er ikke bare at læse, det er også ved at gøre og ved at få lov. Det er jo med til at flytte noget også i dagligdagen, men også få mig selv til at reflektere over noget af det, jeg ser andre gøre, og så sige, at det her det kan vi altså godt gøre på en anden måde, fordi der findes altså de værktøjer. Men Christian går meget lige på hårdt, når man starter uddannelsen. Det er coaching-teori, det er baggrunden for det, og så er det egentlig at kaste os ud i det. Så vi skal ikke kun fyldes med teori, vi skal have praksis indover. Det jeg lærer lederne her, og som gør mig stolt at se, det er, at de griber den mulighed i at kunne læne sig tilbage, fokusere på at udvikle deres forretning i forretningen. De træffer nogle mere bevidste valg om, hvad det er, jeg vil, hvad er det, jeg ikke vil, hvad er det, der virker, hvad er det, der ikke virker. Og samtidig også give mulighed for, at deres dyrebare og værdifulde medarbejdere kan præstere og få lov til at præstere. Det er min tilgang til, hvordan jeg rådgiver mine kolleger, lederne, i stedet for at tage deres problematik over på mig og se, om jeg kan løse det. Så i stedet for stille sådan reflekterende spørgsmål tilbage, forsøge at stimulere lederen eller medarbejderen til selv at komme op med en løsning. Så det er den helt store forskel, jeg vil sige, jeg kan tage med mig herfra. Det har givet mig personligt, har gjort, at jeg er vokset og vil vokse. Og det skal folk forvente, hvis de går i gang med det her. Det er, at det også bliver noget, der ændrer en selv. Giver tingene ikke mening for os mennesker, så enten så performer vi lavt, eller vi performer slet ikke. Så kan vi ikke se mening med noget, altså det, at det skaber værdi, så får vi et dårligt resultat eller intet resultat. Det, der er gennemgående for, om det er sælgere, om det er ledere, om det er kundeservice, eller om det er i regnskabsafdelingen, så handler det om, hvordan får vi passionen i dig frem hver dag. Fordi arbejder vi ud for det, vi er gode til, og det, vi brænder for, så bliver kvaliteten af vores arbejde det bedste hele tiden.